Vi har jo som sagt, vi har lavet 4 subgoals. Det er fucking dumt. Men det bliver nok også sidste gang, vi får kørt 4 på en dag. Hvad hedder det? Ja, det bliver lækkert. Vi skal bestille det samme som på McD. Det kan være omkring 20-tiden, tror jeg. Fordi det er også aftensmadtid og sådan noget der. Vi har lige spillet en time. Skal vi møde today, so that's done. Og så skal vi farve hår. Så det vi gør nu, det er, at vi skal bestemme, hvad for en hårfarve jeg skal have, guys. Så der skal vi lige sådan, hvad farve hår skal Jax have. Så der må vi lige komme med en masse bud, og så får I lov til at stemme. Der er indtil videre over 1000 stemmer. Spørgsmålet er, om vi skal køre ud i Bilka i dag. Og så skaffe hårfarven i dag. Fordi jeg tror ikke, der er så meget uenighed om, hvad der skal være. Det er sgu ret. Jeg skal have grøn. Hvad gør vi, guys? Vi skal have noget, der kan afblege, og så skal vi så have noget... Husk afblejning. Jeg ved ikke, hvordan afblejning ser ud. Altså, er det ikke bare sådan noget, der skal gøre det hvidt? Eller noget af det her, Omar? Er det ikke noget af det her, der er bare blond? Bleach Soft Lightener. Jo, det er det, der er det, ikke? Jo, det står herfor. De har sgu da ikke noget grøn. Hvis jeg kommer hen og spørger, hey, har I en grøn hårfarve, så tror han jo, at jeg er en fucking weed, der ser hentai og sådan noget. Det gør jeg altså ikke særlig tit. Okay, chat, så bliver enige om, hvad farve det skal være, hvis det ikke kan blive grøn, for det kan det åbenbart ikke. Hvad vil chatten så have? Blå. Så til blå. Blå, blå. Okay, det bliver blå. Og sådan her. Så er det, vi gør, chat. The next day. Problemet er, guys. Et eller andet sted, så vil jeg gerne sætte alle stream op nu, og så går og farve hår. Problemet er bare, at der er så mange, der fucking har doneret. Follow og smidt subs. I håber om, at de popper op på stream, mens jeg sidder her. Og jeg, altså, så føler jeg bare, at folk bliver snydt. Det synes jeg også, det er lidt nederen. Det stikker fucking af, hvad sker der? Okay, guys, jeg har et forslag, så ingen bliver snydt. Skal vi sætte alerts på pause? Og så kører vi dem videre, efter vi har farvet hår. Fordi nu er det nu, der sætter på pause, så kommer der ikke flere alerts. Men dem, der er der, de kommer stadig, men så sætter vi dem i gang igen, når vi har farvet hår. Er det det, vi gør, guys? Nå. Jamen, så lad os da få farvet det hår. Get it, do it. Skal jeg farve mit hår? Jeg skal farve mit hår. Sådan der. Keep wow. Nu burde det virke. Og det gør i dag, så er det min lille søster, der hjælper til, fordi at, vi kan ikke rigtig få andre mennesker, når der er corona. Så vi er nødt til at gøre det in-house, fordi at, der er corona og sådan noget, så det er ikke rigtig... Eftersom min mor hun er læge, så skal vi ikke have corona herhjemme. Hvad farve bliver det først? Laver vi det blondt. Vi har jo lavet blondt, men det skal være helt... Helt lyst. Og så skal man putte blå farve i bagefter. Hvor er du blight? Jamen ja, det er farverne på det her kamera. Android, making me look like. Hvad er det her? Skal blandes med indholdet i fremkalderflasken. How do I do this? Ja, det er handskerne, tror jeg. Ja, det er fordi du skal have handsker, fordi det der snavs, der det er ikke så godt på huden, men der er også noget her. Jeg ved ikke om det er dem. Blonderingspulver. Fuck dig meget! Fundt i røven, der sidder på det her kamera. Det er ikke så godt at have sådan en flad røv mere. Vi skal skrive noget med en søster, er I færdig? Gå ind og følge på Instagram. Må det godt det? Ja, jeg poster ikke så meget. Du poster kun cringe? Præcis. Hvor er det, sådan, det skal være? Hans Insta. Lise.krul. Lise.krul, ja. Hvad hedder det? Man får brugsvisning. Fordi red, skorstræk, græg håret igennem en kam og påfører to tredjedel af blandingen på hårlængder og spidser. Undgå at påføre blandingen på hårde rødderne. Så det er sådan, at man skal sådan rive det sådan op, når man sådan påfører det, i stedet for sådan at skubbe det i hovedbunden, så skal det bare med at gøre sådan her. Jeg tror ikke, det kan gå så galt igen. Fint, jeg er meget nervøs. Okay. Altså, rødbleje ud, jeg ved ikke, hvad der sker. Hvis du bruger begge, falder dit hår af, fordi det er så kraftigt. Nå, så... Skal starte med at lægge sådan en pulle? Så bare lægge en klat, og så... Så... Hiv det rundt. 3,4.000 mennesker! Holy shit! Ja, du skal altså ikke ændre det, så bliver du lidt skæv. Jeg bliver ikke på hvorfor du kommer så op med på det, fordi der er rigtig mange viewers inde. Og der er rigtig meget toxicity. Og hvis der er nogen, der skal prøve på min søster, så er det kun Sofna, der får lov til det. Next day. Hey Lise, vi skriver sammen over Instagram. Fingrene er væk, Fred. Han har sagt, at vi skal på stykkerne om lige 18. Men det er først om 2 år, men altså, jeg kan godt lide, at man har planer for fremtiden. Det ligner, du har en badehat på. Så siger du det? Tror I, det er det, guys? Hvordan ser det ud? Skal vi lige have en... Er det hele også fikset om bag? Kæft, du bliver lækker på. What the fuck? Tak for det vildeste, der er 2 måneder. Hvad laver jeg med armen? Jeg kommer til at slå den ind i mit bord eller sådan noget, så nu har jeg lidt ondt i den. Hvad laver du med armen nogle gange, lige inden du ordner? Jeg sidder og tripper med hele kroppen. Jeg ordner næsten over det hele. Hvad hedder det? Jamen skal du så ikke bare... Skulle du bare så lunken vand, der skulle ind nu? Efter hvilket tid, så du lidt lunken vand, og så skummer lidt. Skal du bare gøre det over vasken, eller hvad tror du? Skal ikke følge hovedet af, eller? Vi skal det herinde under. Vi skal alligevel til at skylle det hele ud, skal vi ikke det? Skal vi simpel? Gud røv, tæller selv til dig. Nice ass of yours, am I right? Lige sidde noget tid, tror jeg. Eller lige de der 3 minutter. Så jeg råder det her med. Jeg skal ikke bare
køres rundt. Jo. Nå, så vil du lade det sidde længere og sidde. Jeg skulle lige sidde i 3 minutter, stod der. Jo, det ser da helt vildt. Ser det ikke vildt ud? Det er selvfølgelig ikke engang min Draco Malfoy. I expected you, Mr. Harry Potter. Altså, det skal bare være så lyst som muligt, så vi kan... Altså, det skal heller ikke være blondt. Det skal bare være... Skal vi sige, det var det? Er der ikke ved at gå 3 minutter nu? Lisa? Ja? Hvad står der i instruktionerne, man skal, når man har skyllet det ud? Kan man så putte sæbe i, eller kan man bare lade det tørre? Det er en lille efterbehandling i håret, mens du masserer håret forsigtigt. Det er så i nu, eller hvad? Er skyllevandet helt klart? Er skyllevandet? Ja. Altså, det er sådan... falder ned i kloakken. Er det bare i nu, eller hvad? Mens det er vådt? Ja. Er det sådan noget lettere noget? Jo! Jeg er albino. Vil du have lettere i håret? Det kan du bare skubbe det i håret, og så kører det rundt. Sådan der, chat. Nå, så fik vi det farvet blot. XD. Det ser mere grønt ud. Det ser grønt ud? Ja, fordi det var god til at begynde. Hvad så, chat? Hey, IQ Millipops. Det værste er, det her er engang den, det er engang hårfarven, vi skal have i. Du har lidt bøjere. Du må ikke have det. Det var ikke rigtig blot. Du må lige have fingeren smølf. Ja, jeg tror godt, vi kan tage den resten nu, guys. Hæld ud. Hæld ud af det her. Hvad så? Wow. Will the real Slim Shady please stand up? Yo. Jeg går bare i et med væk nu, mand. Kæft, man. Blond, det klæder mig meget, guys. Ej, nu bliver det helt ked af, jeg skal måske klippe noget af det. Skal det være pastel, eller skal det være helt mørkt? Skal det være helt mørkt blå, skal det ikke det, chat? Eller skal det være lyseblå? Jeg tror, det skal være så mørkt som muligt. Det her ninja-blå. Det er da det, der gør os med alligevel. I og med, at jeg har så lyst hår. Det er det fjerde. Det er da godt nok. Upgrade. Den er ikke blå, mand. Bro. Hvad? Du kommer også til at blå lidt, du skal ikke. Jamen, det er ikke det her, der er giftigt. Det lugter molervox. Jeg tror ikke, man skal spise det her. Bruh, tror du, jeg smager lidt af siden? Skal jeg farven ud nu? Ja. Lisa, vi skal have farven ud. Lad os se. Og så Claus Gaming. Hold op. Nå. Jamen, Economy's literally booming, guys. Au, for satan. Far, hvad siger du så? Ja. Jamen, I skal ud og gøre rent. Det ser overhovedet ikke sejt ud! Det gør det ikke! Hallo, doggies. Hvad så, chat? Hvad så? Ninja, du bliver min. Det var sjovt, hvis mit facehåndlok ikke kunne genkende mig. Jeg laver alle de mennesker i dit hus, de bruger dig. Der er ikke sket så meget for øjnene længe i dag, jeg har alligevel. The fuck you say to me, you little shit, you kiss your mother with that mouth. Er det badeværelse, Brian fra min familie fik lavet? Nej. Skal vi sætte det, guys? Skal vi Jørgen sætte det? Det hele putter ud, jo. Jeg var også blå på siden af, jeg var også blå på armen og sådan noget der. Det er nok bare krise, og det er ikke sådan, du siger det. Det er ikke færdig, man. Aren't you the guy who tried to... Altså, det er faktisk blevet meget vellykket, vil jeg sige. Udover det er fucking grimt, men altså... Jeg er klar til at blive slået ned i byen med det her hår, det er helt sikkert. Gaming Extreme, boys! Ej, jeg ligner bare sådan en gulerod, der bare sådan er forkert farvet. Damn, man, guys, really Swedish colors now. Okay, fuck, det ser sygt ud. Mit hår, det ligner slik! Fordi det er sådan er fedt her, siden så skinner det bare. Det ligner bare slik. Sådan der, guys. We did it, Reddit. Ej, det ser overhovedet ikke sejt ud. Jesus fucking Christ. Nu er der løs på igen, guys. Yo, dykke med top, let's go. Mange minutter, så løser jeg dig tilbage. Der var en halv time, der vi gik. Tukke, der var 2 sekunder på. Yo, guys, vi er 1600 subs. Tak for donationen, bro. Tak for donationen. Er vi virkelig kun... Jeg vil legit kun 300 subs væk, før jeg skal have mit hår af.